Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag tager vi hul på et tredje afsnit af Med mig på et arbejde en hel dag. Så vi ruller bare skidtet, så vi ikke skal sidde her og se, høre og snakke mere på mig. God fornøjelse. Det her, det skal jo i løbet af en dag, så vi låser igen. Så er jeg stadig igen. Så skal jeg hente en herinde, og det er en kørestolsbruger. Og en kørestolsbruger, der bruger vi simpelthen dem. Der er en eller anden klovn, der har kørt i mit køretøj, kan jeg se. Og har ikke hængt dem her op på en rigtig fornuftig måde. Så de hænger og dingler, og folk kan få dem i hovedet. Der plejer de at hænge meget mere praktisk. Men det siger vi ikke til klovnen, vel? Men vi skal bruge 4 af dem her. Og så skal vi bruge en sikkerhedssele, den ligger hernede. Så den er så eventuelt pænt. Den er faktisk pænt lagt sammen. Det må man give dem. Der er den været kreativ, men... Prøv så at se, hvor lang den er. Det er jo fuldstændig tovligt. Så mange mennesker, der er ikke så tyk. Hvad fanden sker der her? Okay, det var noget værd at give af. Jeg skal vise jer, hvordan det skulle have hængt. Det ved jeg ikke, om I kan se derfra. Men det er ikke den bedste løsning, den her. Det vil jeg så gerne lige lov at sige. Det er ikke den bedste løsning, det der. Det er det ikke. Nå, vi skal ud. Og så skal jeg have fat i min kunde. Så må jeg nok hellere komme videre i teksten. Så har jeg fået læst min kunde af i kørestolen. Og nu skal jeg så ud og hente mine skolebørn. Det der er det gode ved faste ture, det er, at du ved, hvad du skal hente, hvor du skal hente dem, og hvordan de ser ud. Ulempen ved skoleture, det er, hvis det er nogen, du ikke kan lide, så er det lidt træls. For det er nok næsten alt fast kørsel, skulle man nok, nærmere vente om at sige det så. Men når man så tager og så siger flexture, kan også være et dejligt pust, for der er nogle fantastiske mennesker ind imellem, som man engang får en rigtig god sludder for en sladder med. Det er et godt pusterum i forhold til det, du er vant til. Nu er det ude efter skolebørnene. Så skal de hjem, og så er jeg faktisk snart færdig for i dag. Det er jo ikke så ringe endda. Så har jeg lige små 10 minutter herude i skoven, før jeg skal hente børn. Eller før jeg skal hente skolebørn. Eller skoleturen starter. Eller hvad man nu gerne vil kalde det. Jeg vil gerne lige vise jer det her nede bagved. Fordi det startede ud på en helt forkert måde. Det var meningen, det skulle have set helt anderledes ud. Nu ved jeg ikke, om vi kan se noget. Og det kan vi sagtens. ISO selvregulerende styrer bare det pjat der. Normalt så plejer jeg den til at hænge sådan her. Og i sin tid, da jeg startede i firmaet, der hang de sådan her, men det synes jeg, det blev besværligt. Og det er bare rart. Sådan jeg skruet sammen ser mærkeligt og synes, det er rart. Så det er rart. Godt. Skolebørn om ikke så mange stunder. Og så er det hjem. Og så skal jeg kigge på noget redigering fra i weekenden og ferien. For jeg troede seriøst, at jeg ville vlogge skidtet ud af den der, men det gjorde jeg så åbenbart ikke. Så det skal jeg lige hjem og kigge på, hvad vi egentlig kan gøre ved det, og hvad der egentlig er. For både mig og min datter lavede noget videoværk, så spændende på at se. Jeg tror, ingen af os har sluttet det overhovedet. Så det bliver nok mærkeligt tingest over for Sjælland. Mig, der starter, så jeg tror faktisk, vi begge to har startet. Og hun fortsatte en lille smule mere og tog med far Raffen ud at handle. Og så var det vist det. Så tror jeg ikke, hun lavede mere. Så lavede jeg et enkelt klip af hende, hvor hun stod i stuen eller sådan noget. Så der er nok ikke det vilde derfra. Men et eller andet skal jeg vel have ud af det, tænker jeg. Ellers så må jeg smide den her ind i stedet for. I don't know. Solen er lige derovre. Den er nok et eller andet sted i linsen. Og derudover så er der nok masser af larm og skrammel. Fordi vi kører på en grusvej. Og det er den selv samme grusvej, som det var i morges. Min allerførste grusvej, faktisk. Så jeg lige sat det sidste barn af, som er det første barn i morges. Og det er alligevel en lang dag. Klokken den er 16:08. Jeg har normalt en aflæsning mere på et barn mere tæt på mig. Så det vil sige, at normalt så vil jeg først være færdig omkring 16:30. Men jeg er tidlig færdig i dag, fordi at det barn, der bor tæt på mig, ikke er med hjem. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre det her, for det rumler, skramler, bumler og bamler. Det tænkte jeg heller ikke over i morges, da jeg lige kørte her.
Jeg vil bare sige, at jeg er på vej hjem, og jeg skal over med min bil over til værkstedet, fordi den skal have service. Lidt ligesom bussen her, den skal, hvilket gør, at bussen i morgen skal på værksted, fordi den skal have service. Og den siger noget med, på sidste gang jeg kiggede til den, der sagde den 1100 i minus. Det siger, at jeg har kørt 1100 km over service. Og det er jo alligevel en del. Så den skal også til service i morgen. Det er faktisk lidt sjovt, at de rammer den samme dag. Men det gør de så ikke igen næste gang. Det tvivler jeg stærkt på. Den skal højst sandsynligt til service længe før den anden. Jeg har lige opdaget en ting. Jeg har lige skiftet batteri. Så nu håber jeg nemlig ikke, at det er lakket hele vejen igennem, fordi så er det godt nok lidt forfærdeligt. Forfølgende bølgemøl. Jeg kører bare bilen op. Det er sådan en fin god afstand, så det skulle jeg nok kunne klare. Jeg står lige kigge på min telefon for at se, om jeg sikrer mig, at den er, som den skal være. Og så kan jeg lige slukke den. Så går vi lige over i fryseren, så kan vi se, om vi kan finde noget foder til javten. Det kunne da være hyggeligt. Få noget aftensmag. Det er bare rart, når man lige får noget æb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 
her det i det hele taget kommer til at tage sig ud. Lige præcis. Sådan der. Så tager vi lige sådan der. Ah, det var faktisk smart. Ja, man overrasker sig selv en gang, men gør man ikke det? Åh, der var noget fanden. Det var bare. Så er vi enige om det. Hold da op, der lugter der lidt af hvidløg. Lugter der vist lige lidt af hvidløg der. Den fortæller, at den ikke blev lukket i stykke 10. Så jeg brokker sig lige lidt over det. Typisk, de er godt nok kolde, de to der. Lige lige ligge der. Så er der aftensmad i aften. Åh, oh, det bliver så godt. Vi kører op til mekanikeren. Bilen er afleveret til mekanikeren, og jeg har valgt at gå mig en lille tur. Det skulle være så sundt. I mit lokalområde, der har vi nogle fantastiske grønne områder. Det har også været længe siden, jeg har været ude at gå. Så det er nok heller ikke helt til fjollet lige få det gjort. Og vi har grøn, og vi har mark, og vi har alt muligt. Vi har det hele. Der er også en lille bæk, eller å, eller dam, eller nej, hvad hedder det? Det en å. Å kan et løb. Det er træls, I skal se mig ned fra. Jeg ved det godt. Det kan bare rende underligt at rende rundt sådan her. Ja, det er ret mange, der gør. Og sådan lige, så bliver jeg lidt mere sådan skjulagtig. Så man ikke rigtig kan se det bagfra, at man går. Og så får man ikke alle mulige andre med. Så derfor så tror jeg faktisk, jeg tror det er derfor, jeg gør sådan her. For at det skal virke så oplagt eller et eller andet. Det virker bare mystisk, man går og snakker til sådan en lille kamera. Det synes jeg, det er stadigvæk mystisk. Men jeg må sige, at jeg har fået optaget væsentligt mere i dag, end jeg nogensinde har gjort før, eller tænkt på at gøre før, i forhold til mit arbejde, og på min arbejdsplads, og på min arbejdsdag. Det må jeg nok sige, det, der har jeg overskrevet en væsentlig grænse. Så nu er jeg på vej hjem, og jeg vil hjem og kigge på det, jeg der er blevet lavet. Og så skal jeg lige hjem og kigge på, hvad der er kommet fra det ferieværk, der fra mig og min datter. Fordi jeg har faktisk ikke noget klargjort overhovedet til på onsdag. Så det er ikke så godt. Ikke så godt. Og så er jeg også spændt på at se, hvordan det her, hvordan det hele taget kører. Det er meget spændt på. Det må jeg altid stå. Især lyden. Hvordan lyden den påvirkes af det her. Og så også, som I kan høre, fordi jeg ikke dækker henover. Det var godt, at vi skulle gøre sådan her. Det ved jeg ikke. Alt om alt, hvad alt den anden er, så er vi på vej hjemme. Ja, det var simpelthen det tredje afsnit. Så er der fjerde afsnit, det kommer i morgen. Ses i morgen. God fornøjelse. Eller drøm sødt, eller sov godt, eller noget. Det ved jeg ikke.
Vi slutter bare her, Brian. Okay. Hold den flyvende.